nok, så øges vores appetit, fordi vi øger et hormon, der hedder grelin, og vi mindsker et hormon, der hedder leptin. Grelin, det er et hormon, som stiger i vores blod, når vi begynder at blive sultne. Så når jeres mave siger, så er det fordi, at mængden af det hormon, den er begyndt at stige og fortæller os, at nu skal vi føle sult. Og når vi ikke sover nok, så øges mængden af det simpelthen, så vi får en større appetit, end vi ellers ville have haft, og en større appetit, end vores energibehov egentlig er. Og så har vi et andet hormon, der hedder leptin, som er med til at dæmpe vores appetit. Så i løbet af et måltid, når vi spiser, og vi spiser noget ordentlig mad, så begynder vi at udskille det her hormon, der hedder leptin, som er med til at dæmpe vores appetit. Så risikoen for at blive overvægtig, den øges med 5 gange, når vi ikke sover nok. Og det er igen uden at kigge på alle de andre livsstilsfaktorer. Det er udelukkende ved at kigge på, om vi sover nok eller ej. Og det er simpelthen fordi, at vores lyst til at spise usund mad, den stiger også. Udover at vi har lyst til at spise mere, så er det, vi har lyst til at spise, det er også mere usundt. Blandt andet får vi mere lyst til at spise sukker og hurtigt optagelige kulhydrater. Så det vi har brug for at gøre, det er at sove på det rigtige tidspunkt af døgnet for det første. Det er ret vigtigt at sove, når det er nat. Det allerbedste tidspunkt at sove, det er altså når det er mørkt. Og om vinteren skal vi sove lidt længere og lidt mere og blive træt lidt tidligere, end vi skal om sommeren. Men det moderne menneske har svært ved at acceptere, at vi rent faktisk er mere trætte her om vinteren, når det er mørkt. Men det er så meget, meget naturligt. Og så er vi bare også mere friske om sommeren, hvor det jo ikke er mørkt så lang tid. Vi har brug for at sove cirka 8 timer. Nogle lidt mere, nogle lidt mindre, men det er ikke ret meget mindre, og det er heller ikke ret meget mere, vi har brug for. De første 4 timer, vi sover, der sker den fysiske opbygning af vores krop. Det vil sige, når jeg har været ude at løbetræne, så de første 4 timer, vi sover, det der kroppen, den gør jeg stærkere og gør jeg bedre til at klare næste løbetur. Og de sidste 4 timer, vi sover, der sker den psykiske og følelsesmæssige opbygning af vores krop, kan man sige. Og hver gang vi ikke sover nok, så er det altid den sidste del af søvnen, vi mangler. Og nogle af jer har måske oplevet, at I vågner efter 4-5 timers søvn, og så kan I ikke sove mere resten af natten. Det er som regel, når man er stresset, eller på vej til at blive rigtig stresset. Fordi så siger kroppen, jamen, nu er du fysisk genopbygget. Og så kan du godt gå op og kæmpe i dit liv igen, fordi stress det er jo skabt til, at man skal kæmpe rent fysisk for at overleve. Det er det, stress er skabt til. Så det tror kroppen jo, den skal, når man har virkelig travlt med alle mulige ting og sager. Og så vågner man efter 4-5 timers søvn. Men som sagt, så hver eneste gang I ikke sover nok, så er det jo den psykiske opbygning af vores krop, som vi ikke får. Så vi kan sagtens overleve med 4-5 timers søvn. Og det er der mange mennesker, der gør. Fordi rent fysisk, så er vi klar. Men rent mentalt, så er vi ikke. Det er rigtig, rigtig svært at være glade og have overskud og have en hel masse energi, hvis vi ikke har haft de sidste